Det har betydet rigtig meget for mig. Også rigtig meget, sådan, uden jeg selv har tænkt over det. Og specielt som rapper og at gå op i hiphop og være i hiphop-verdenen, der er der jo rigtig meget æstetik, ikke? Specielt tøj og graffiti og alt det der var, der det startede med, ikke? Nu er det selvfølgelig udviklet sig til noget mere, og det er blevet sjovere at lege med ting, fordi at man er gået igennem sådan et par generationer af hiphop, så man kan sådan genbruge og tage noget nyt og alle de her ting. Så det har betydet rigtig meget for mig, og også rigtig privilegeret, føler jeg, for at vokse op i en tid, hvor internettet blev en thing, og så kunne man bare gå tilbage og se alt det, som man har gået glip af i 90'erne, ikke? Bare sidde og downloade og hente det hele og sådan noget. Så det er sådan specielt i 12-13 års alderen, hvor vi fik internet derhjemme og sådan noget, så betød det rigtig meget for mig. At kunne sådan vælge selv og være herre over, sådan, hvad man har lyst til at se og hvad man har lyst til at høre. Så ja, jeg havde sådan lidt en eksplosion, føler jeg, sådan i starten af 2000'erne. Hvor jeg skulle lige pludselig gå i totalt kæmpestort tøj og grænde rundt med sådan en svedbånd på hovedet og sådan noget, fordi jeg har set, de har gjort det i musikvideoerne og sådan noget. Kæmpestort t-shirt med New York på og baggy bukser, sådan fubu bukser og sådan noget, ikke? Og jeg, altså det var bare en kæmpe overvældelse for mig den tid. Og jeg gav også pludselig, jeg gav ikke en fuck. Altså sådan, på det tidspunkt, der boede jeg jo i en lille by, der hedder Næstved. Og der var ikke sådan rigtig nogen, der lignede mig, specielt som pige. At komme der i kæmpe stort tøj og bare ikke gav en fuck. Altså, jeg kan ikke engang huske, der er nogen, der sagde noget til mig. Sådan, hvor ser du underlig ud? Eller hvorfor? Altså, der var ingen, der sagde, der konfronterede mig med det, så... Altså, hvis jeg havde en tidsmaskine, så ville jeg tage tilbage og sige til mig selv, fuck, hvor du nice. Det var ikke gav fuck. Og så kom og så lige et eller andet fra en Wu-Tang-video eller et eller andet, ikke? Så æstetik havde betydet mega meget for mig, specielt der i 2000'erne. Jeg skulle prøve alt muligt af, og prøve alt muligt med håret og bla bla. Altså, jeg tror lidt ligesom alle andre, så er det meget internettet, ikke? Som sagt, jeg er jo vokset op i en tid, hvor du kunne finde alt på nettet, ikke? Og nu er det selvfølgelig blevet meget, meget, meget nemmere at finde det, som altså man kan lige pludselig, så slår det bare en, og så er det bare, nu vil jeg finde noget om det her. Og så går man dybere og dybere og dybere ind på internettet og ender et sted, hvor du bare tænker, hvordan fanden var det, jeg endte her? Men det er mega fedt. Så jeg tror mere, det er bare sådan lidt et der er noget, der fører til noget andet. Men det er også fordi, jeg voksede op meget med sådan rigtig mange forskellige indtryk. Altså min familie, de har bare hørt rigtig meget forskellig musik. Og altså sådan også, jeg er fra Sydamerika, altså voksede op med salsa-musik og merengue. Og så pludselig min mor skulle høre rigtig meget spansk rock og rigtig meget popmusik. Altså, jeg blev bombarderet med 80'er pop, da jeg var lille. Min mor var ung mor, da hun fik mig, så der skulle bare ned med Madonna og sådan noget. Og jeg synes, det var fedt jo. Der er ikke noget der, jeg voksede op med, ikke at være så selektiv, føler jeg. Så jeg føler bare sådan, at der er rigtig mange ting, der kan inspirere mig, som selv andre folk bliver overrasket over. Og specielt fordi man er rapper, og så folk kan godt lide sådan nogle gange at putte en i en bås og tænke, du kunne kun lide sådan noget her, hvor det er sådan lidt, nej, men den der Billy Idol sang, den er faktisk fucking fed, ikke? Det hele kommer fra rigtig meget fra min mor af. Altså, jeg kan spille det sygeste psytrance for min mor, og så vil hun lige pludselig sidde og knipse, og sådan, og du vil sidde der og tænke sådan, hvordan kan du se, at du kan lide det her, ikke? Så
ja, yeah, thanks to my mom for at putte mig igennem alt muligt sjovt, ikke? Det er også sjovt at høre fra hende af, og så se mig, for eksempel i min tøjstil eller et eller andet, ikke? Så sådan, jamen, det var sådan noget, jeg gik med, da jeg var lille og sådan noget, ikke? Sådan, ja, jeg skulle have beholdt alt mit tøj fra 80'erne og sådan noget, ikke? Hun var meget fremadrettet, eller altså, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Kalder man det fremadrettet? Jeg tror, man vil kalde det mere sådan, she was ahead of her time, da hun var ung, ikke? Så ja, jeg er meget sådan åben for inspiration og sådan noget. Men ja, den der Billy Idol-sang, den der Rebel Yell, jeg husker den, fordi at min mor, ikke, hun vil altid, jeg ligger og sover, så vil hun bare skrue fuldt op. Jeg ligger stadig og sover, hun er fuldstændig iskold, og så kommer jeg ud af mit værelse, og så er hun bare i gang med at gøre rent, og så bare, hun bare Billy Idol. Sådan helt og lave 80'er moves og sådan noget, ikke? Jeg ved ikke, hvordan de danser dengang. Med håret rundt omkring, og bare sådan, hun var bare mega glad, når hun hørte sådan noget, ikke? Og så kunne man ikke lade være, men så blev man trukket med, ikke? Det sjove er, at jeg har faktisk aldrig set musikvideoen. Men det er sådan lige som jeg havde forestillet mig, det ville være. Ej, det er fucking grinerne at kigge. Og så tænk, min mor har lavet den der tid der. Det der hår, mand. Men jeg er Billy Idol. Rigtig meget Madonna. Min mor var kæmpe Madonna-fan. Der skulle vi også høre en masse af. Bare fuld skrue på. Hvad ellers? Rigtig meget spansk rock. Jeg kan ikke huske nogle af de der sange der, eller artisterne og hvad de hed, men der var også rigtig meget spansk rock. Sådan noget spansk poppet rock, sådan noget, der var i radioen i Sydamerika dengang, ikke? Men ja, det var sådan, det var lidt en sjov tid, fordi at det var jo, man hørte jo bare det, ens forældre hørte, ikke? Og så lige pludselig, så kommer man sådan tættere på internettiden, og så sidder jeg lige pludselig og bombarderer min mor med alt det, jeg hører, og hun er sådan helt, hvordan kan du høre så meget musik her, sådan lige pludselig, spil mig alt det her, vi har kun haft internet sådan i halvt år, eller et eller andet, ikke? Jamen, min stil er jo, altså det er rigtig svært at definere, hvad min stil er, fordi at, altså i forhold til min musik, fordi at, jeg har, altså, lige siden jeg var lille, selvfølgelig, som jeg lige fortalte før, så gik jeg jo altid i baggy tøj og kæmpe stort tøj. Og det kan jeg godt stadig gøre i dag, føler jeg. Sådan, jeg kan godt finde på sådan, bare tage en lidt stor skormandskjorte på, eller en kæmpe tee eller et eller andet. Men så er der også andre gange, hvor jeg bare, så jeg bare, har jeg bare et eller andet, som, et eller andet, som en helt almindelig kvinde vil have på i dag. Ikke? Sådan en top og nogle jeans og sådan noget. Ikke? Så jeg ved ikke sådan, med hensyn til, om det passer til musikken, eller om det sådan går hånd i hånd på en eller anden måde. Det føler jeg ikke rigtigt. Jeg føler bare sådan, om jeg bare er comfortable. Hvis jeg skal optræde eller et eller andet, så vil jeg jo gerne være comfortable i det, jeg har på og sådan noget. Ikke? Men jeg vil sige, at min safe one, det er selvfølgelig at tage den der kæmpe tee på, eller en stor sweatshirt, og bare have det på, ikke? Der var sådan en ting, jeg så, da jeg var yngre. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Jeg tror, det var Keros One eller sådan noget, der snakkede om det, som jeg altid har haft i mine tanker. Den, når man optræder, han snakker, når man optræder, så skal man, så er det ret smart, at man har sådan lag på lag på lag på. Fordi at sådan, for det første, så ser du anderledes ud, sådan, jo længere ind i showet du kommer. Og så, jo større dit tøj er, jo mere sådan, hvad fanden var det? Jeg kan ikke huske, hvad det var, han kaldte det, men jo mere er der sådan, det ser mere dramatisk ud, når du står på scenen. Der sker meget, når du har, jo større tøj du har på og sådan noget, ikke? Så nogle gange, når jeg har den der tøjkrise derhjemme, og tænker, at jeg skal bare lige have den her lidt stramme t-shirt på, og et par jeans eller et eller andet, og så føler jeg bare ikke, det virker, og så kommer den der quote op i mit hoved, sådan Karis One, og siger det der. Fuck det, man. Jeg tager bare en stor t-shirt, kæmpe jakke på, og så går jeg bare på scenen og bare fyrer den af. Ikke? Så ja, jeg har sådan lidt forskellige go-tos, ikke? Og også det der med, at det er også meget nemt for en pige, ikke? At bare tage en kæmpe stor t-shirt. Der er ikke sådan, specielt den her tid, der er jo ikke rigtig nogen, der siger noget til det mere.
Jeg kan godt mærke, da jeg var yngre, så var det meget mere sådan, hvad laver hende der? Hvorfor ser hun sådan noget? Men det er jo blevet normalt nu, at man gør det, ikke? Eller tager en omvendt cap på, eller sådan noget, ikke? Det er lidt mere normalt, ja. Så ja, det er sådan lidt forskelligt med mig, føler jeg.